Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Mercury Farms. Jeg har sovet lidt længe i dag igen. Jeg elsker at sove længe, det kan jeg lige så godt sige. Og det har jeg egentlig gjort, fordi vi har ikke så mange marker at arbejde på. Men dem vi har, dem skal vi selvfølgelig have orden. Men det er ikke det, vi starter med. Jeg spurgte lidt i sidste episode, om vi skulle sælge vores lille Ferguson skidsdialoter derovre. Og nogen mener, at jeg skal bruge den til at fjerne græs foran fårene kun, og fordi den er faktisk ikke så god at læse med. Det er den ikke. Men jeg vil ikke have sådan en stående til 18.000 plus tilbehør, bare for lige at fjerne det græs der. For der ligger gerne 600 liter eller noget i den stil, når det er oppe på 100% svineri. Så det hele blev solgt, når jeg lige synes, jeg får tid. Og vi skal have den vogn, der er tømt. I dag, for den skal vi nemlig bruge. Og vi skal bruge en frontlæssertraktor, som vi jo nærmest bruger hver dag. Det ved jeg ikke, om det er meget normalt, når man har får, at man kører frontlæsser hver dag. Men det gør vi. Og jeg skal om at have mit ballespyd. Det står jo herom nu. Så ved jeg, hvor det er. Dem skal vi have læsset af over på marken, og jeg smider dem bare lige en stak til at starte med. For jeg ved faktisk ikke lige helt, hvor jeg skal have dem henne. Den der, den smider vi også lige der i en stak. Nej, det gør vi selvfølgelig ikke. Og så skal vi have ballespyd på. Den har vi lige der. Det er mega godt, at der var en, der fortalte, at jeg skulle sætte den her hen, fordi så var der faktisk ryddet op. Det er jeg jo ikke kendt for, at rydde op. Og så skal vi have vognen med over. Vi kører over til stakken, hvor vores kalk ligger. Det skal jeg faktisk også have betalt. Og der var faktisk, jeg ved ikke om de har rundt op eller ned, eller om det bare lige nøjagtigt passet med 6.000, men det er i hvert fald det, jeg skal af med. Så det må jeg hellere lige få betalt, så snart jeg kommer op forbi huset med vognen. Nu kigger vi faktisk indenfor en rundballer, det er faktisk mega godt, vi gør det. Kalk, det ligger jo herovre i en stak. Jeg ved ikke, om der forsvinder mere og mere af det. Jeg synes, det ser ud som om, at der bliver mindre og mindre. Og det græs herovre, det kunne vi jo sådan set egentlig have slået, hvis det var det, vi ville, og så lige have lavet nogle baller, men det synes jeg ikke. Det giver ikke så frygtelig mange baller, så derfor synes jeg måske, det ville være lidt spild. Skal vi ikke bare... Nej, vi kører herhen, og så lægger vi det herhen ved vores kalk. Det er nemlig stadigvæk vores mark. Vognen, den kan vi lige sætte der, og så kan vi lige hoppe ud og få pillet nogle strå. Jeg ved ikke hvorfor, at man skal op over skærmen på den fjat, der er hver gang man skal ud, men det skal man. Nu er det jo lidt våget at pille alle stropperne af, egentlig. Til dem, der ved, hvordan rundballer de kan opføre sig på en vogn, så vil de også tænke, ah, det var måske ikke det klogeste træk at gøre sådan. Ej, jeg ved ikke, simpelthen ikke, om det er indstillingen på mit ret, det er galt med, men den fjat her, den drejer bare overhovedet ikke ret skarp. Det gør den ikke. Nu skal vi lige se, hvor mange grader vi har den stående på. Så er det cirka der. Det er et lille job, der ikke tager så frygtelig lang tid det her, for jeg sætter bare ballerne. Lige nøjagtigt her, tror jeg. Og så skal vi jo hjem og have læsset 5 baller hø og over på nabogården og have dem sat af derovre. Det var det, jeg skulle give for at låne deres rundballpresser. Det synes jeg egentlig, det er okay. Det gør ikke så meget. Jo, det er mange penge, jeg skal af med for det, men jeg fik jo nogle rundballer ud af det. Og det var egentlig lidt det gældte om. Kan jeg lide, om jeg kan nå dem over på den anden side herovre, for det vil faktisk være meget nemmere, hvis jeg kan det. Uden at køre ind i vognen. Det kunne jeg godt. Det var godt. Så får jeg lige dem læsset af, og så kører jeg hjem og gør klar til at få læsset 5 baller hø. Og så lige de sidste 2. Der. Det ser faktisk godt ud, når de ligger sådan der. Det slap jeg faktisk ret godt om ved. Det var faktisk min plan lige at se, hvor lige jeg kunne lægge dem. Så det gik egentlig fint. Så skal vi bare lige have den her vogn her sat på igen. Og
5 ballerhø. Fårene mangler ingenting. De har det, de skal have. Og når vi så alligevel er derovre, så skal vi lige have gødet mark 26. Og der har jeg faktisk lov at aftage noget gylde inden fra naboen af. Og så låner jeg lige hans traktor og vogn til det, fordi det, jeg skal ikke ud for at, for at køre gylde over. Ham skal jeg selvfølgelig ikke ud og købe i dyre domme af gyldevogn og alt muligt. Så nu sætter vognen der. Så ikke det kan gå, at jeg kan komme derind. Selvfølgelig ikke sikker, at jeg kan det. Det kan godt være, alle andre de kan, men det var faktisk lige før, jeg kørte imod. Og to af dem her må den faktisk også nok kunne løfte. Man kan løfte to rundballer, så må den også kunne løfte to af dem her. Jeg ved ikke, hvor min nye stakit er. Det kan jeg jo ikke se, når jeg kigger bagud. Men hellere lige holde god afstand. Lige kigge herude fra, så jeg ikke kommer til at sætte dem alt for langt over. Vi kan sætte dem der, så kan vi lige skubbe dem over med de næste to baller. Så. Og min lyd, hvis der er nogen, der kan høre en lille smule forskel på min lyd, den virker måske lav. Det er fordi, jeg har været inde og rode med alt det her lyd her igen. Det gør jeg en gang hver halvår, så går der et eller andet galt. Så er jeg nødt til at rode med det. Men nu har jeg faktisk fået fat i noget ordentligt lyd. Og det har jeg haft sat til. Og det gik faktisk rimelig godt. Det var sådan en mikrofon, jeg havde lånt. Og så det her, ikke? Og det kan jeg godt gå hen og gå galt. Så jeg kan ikke skubbe den vogn der nu med de baller der. Jeg ved ikke lige, hvorfor de hænger så godt fast. Jo, nu fik jeg skubbet for langt. Nå, det er kun lige over til naboen, så det går nok. Men det var en mikrofon, jeg havde lånt, og nu har jeg faktisk fået min egen mikrofon hjem, så jeg kan få det sat til. Og det skulle jo... Den USB-mikrofon, jeg bruger nu, det er den, jeg har brugt hele tiden, og der burde jo faktisk ikke være noget galt i at sætte den til igen, men jeg har jo haft en masse... hvad hedder det? Jamen, det hedder kompressor og noise gate og alverdens ting og sager. Liggende inde i OBS for ligesom at lave lyden ordentlig og lidt renere end den egentlig er normalvis. Og de forsvandt så, da jeg prøvede den her nye mikrofon af. Så derfor kan lyden godt være en lille smule anderledes, end den plejer at være. Men det kommer der forhåbentlig styr på. Inden længe, jeg regner med, at jeg skal rode med det i weekenden. Det må jeg nok kunne få tid til. Jeg skal lige have en strop på der og en strop sådan. To stropper, det må være nok over til naboen. Og så håber jeg ikke, at jeg skal råde med lyd forløbig. Det kan selvfølgelig godt være, at jeg skal det, men det får vi jo at se. Det var lige meget. Bare for en god lyd. Så gør det ikke noget, at jeg skal råde lidt med det en gang imellem. Det bliver jo lidt nemmere at råde med det, fordi OBS skal ikke have nogle lydindstillinger. Det har den jo nu. Der er masser af lydindstillinger i OBS, som jeg har lagt ind. Det behøver jeg ikke bagefter. Så det bliver forhåbentlig rigtig, rigtig godt. Jeg tror ikke, vi behøver at tanke for at køre derover. Vi skal egentlig bare lige over og læse af, og så skal vi hjem igen. Vi skal ikke bruge den her traktor her, derovre. Og så tager den nu lige fart. 130 heste, ah, det er jo nogle store baller, det er det. Så der drøner jeg lige over en fart, og så finder jeg lige ud af, hvor jeg skal have den læsset af hen. Det er et eller andet med ude ved en lade ude ved grisestanden, så det må jeg lige se, om jeg kan finde. Ellers så kan jeg se det faktisk. Holder traktor og kører en hel masse rundt her, lige til at spørge om, hvor de gerne vil have dem hen. I en lade ved grisestallen. Jeg kan nok vide, hvor den lade den var henne. Nå. Der er ingen lade ved grisestallen. Det skulle der lige være, hvis det er herinde. Det kan vi jo selvfølgelig lige kigge. Hvordan kommer man derinde? Det gør man sådan. Nej, det er ikke der. Så er det måske herovre, hvor han er i gang med rundballerne. Jeg tror, jeg sætter dem over bagved over. De her stropper her, de sidder altså lidt mærkeligt, synes jeg. Det var vist ikke sådan, jeg satte dem på.
Så prøver vi lige det der. Nå, han går måske bare i gang. Det gør han nok. Nå, det var da fint. Så kan jeg jo egentlig bare køre herover og parkere, hvis han har lyst til at læse det af for mig. Så nu holder helt herover ved hækken, så holder jeg nok ikke ret meget i vejen for ret mange. Der kan vi sætte den. Sådan, og sluk, og ud, og pas på, at vi ikke bliver kørt ned. Og så skal vi over have fat i det her monster her. Det er en kæmpe maskine i forhold til, hvad jeg er vant til at køre rundt med over på min gård. Og gylden, det er jo hernede bag, det er jo der. Men den her har jo faktisk sådan en kran på. Samsung PG225. Den prøver vi lige at få hisset op. Og så må vi jo se det der op. Det må jo nok kunne på en eller anden måde. Så må man kunne skyde et eller andet frem eller tilbage. Det kan man ikke. Det tror jeg ellers man kunne. Nå. Den kan i hvert fald svinge fra side til side. Men den får vi faktisk ikke brug for. Det er jo nok mest beregnet på de der gårde, hvor der bare er et hul i jorden. Det skal vi ikke pille mere ved. Nu skal vi have en fyldt. Nå, vi vil gerne have gylde. Jeg ved ikke meget, om de har 25.000 liter kun, eller hvad de har. Men nu kan vi jo prøve at fylde den op. Og se. Det er ikke sikkert, at jeg skal bruge 25.000 liter. Det er jeg faktisk en lille smule tvivl om. Vi er deromme på min lille mark. Vi kan selvfølgelig nøjes med 20 til at starte med. Så har vi da ikke plyndret det hele fra dem. Så nu bare lige fylder lige omkring 20 i. Ja, det bliver så 20.038 liter. Og så skal vi passe på ham, der render rundt der. Så kører vi om og ser, om vi ikke kan få gødet vores lille bitte Mark 26 her om bagved. Jeg synes, det er fint, at når jeg ligesom aftager gylden fra dem af, når de ikke selv kan få det brugt, at jeg så også låner maskineri. Det synes jeg, det er mest fair. Og så kommer jeg også ud og kører i noget, der er lidt større end en Fiat 130. Men den ser stor ud på den mark her. Det er godt den går nok. Så må vi jo se, om vi kan få det her til at fungere sådan nogenlunde ordentligt. Og få det hele med. Det kan jeg nok ikke. Det er det her gyldevognværk og alt sådan noget her, der drejer. Det er der, tror jeg. Så prøver vi at starte den. Og vi prøver at sænke. Og vi prøver at starte den der. Kør den nu. Det gør den ikke. Nu fik den jo slukket noget andet. Nå. Det var da lidt træls faktisk. Sådan, så prøver vi lige at starte den der også. Kan vi det? Det kunne vi godt. Nu skal det virke. Det gjorde det også. Det virker helt forrygende. Mega maskine, og der er rosoblænker op på taget af den. Der er sikkert også små gule lamper hen ad siden, men dem kan vi så ikke se herfra, hvis der er lamper hen ad siden, det ved jeg faktisk ikke. Og den her traktor her, den trækker jo bare, kan jeg mærke, ret hårdt. Og foræret hernede, det bliver nok lidt svært at komme til at tage. Det er jo den, der jeg skal hæve på. Og så når marken ikke er større, så kan jeg jo lige så godt bare køre herover og så køre ned i den anden side. Det er jo lige for, når jeg skal tage foræret, så kan jeg bare bakke på tværs af marken. Det tror jeg faktisk, det er hurtigere end alt andet. Men 6 meter bred er den. Traktoren har nok 300-400 hestekræfter, vil jeg gætte på. Fordi når man kører og laver sådan noget her med ret store maskiner, så er det træls, hvis man er nødt til at kapitulere, når det begynder at gå opad. Eller simpelthen at traktoren den er nødt til at give en lille smule op, fordi det er for tungt. Det er mega træls. Så derfor gør vi det lige på den her måde. Og ned her, det bliver faktisk også ret flot, og det bliver harve, så det behøver jeg ikke gøre bagefter. Vi kan selvfølgelig nok have kørt uden nedfælder. Men jeg tænkte, så er det harve, og så behøver jeg ikke at spekulere over, hvad jeg egentlig sår herovre. Om min såmaskine den kan harve eller ej. Der kommer faktisk til at mangle en såmaskine.
For jeg har en, og den kan ikke solsikre og de der ting der, og det vil jeg faktisk rigtig gerne prøve, om jeg kan få sået et eller andet sted. Faktisk over på vores store mark 30. Og den er faktisk blevet ret stor. Der skulle jeg måske have nedfældt gylde, men det har taget rigtig lang tid faktisk. Men nu tror jeg lige, at jeg prøver, hvor langt jeg når med det, jeg har i tanken. Og så læner vi os selvfølgelig lige tilbage og hører et ret kort stykke musik. Fik vi lige gødet vores mark med vores, med den her ret så store lækre traktor. Hvor er det lige, de har vaskeri henne? Det må jeg lige se. Det er vist herom mellem. Men heller lige vaske. Det er vist almindelig pli, at når man har lånt et eller andet, og den var faktisk ret ren, da jeg lånte den. Så det synes jeg egentlig godt lige, det kunne tage at gøre. Det bliver da bare mudder det her om, når de vasker det. Så tager vi der, og så får vi lige vasket den her ret så store gyllevogn. Egentlig mega lækker træk at køre med. Jeg troede faktisk, at den fyldte meget mere, når jeg kom ud og køre, men det gjorde den ikke. Det var faktisk rigtig nemt at manøvrere rundt med, selvom marken den er forholdsvis lille. Jamen det var bare så flot, og traktoren den kan vi også lige give en tur i. Lad være sikker på, at den kan stå fast med både jern i baghjul og en kæmpe stor vægtklods foran. Så, en nok. Og hvor skal vi så prøve at sætte den her? Står der ikke en møgspreder herovre bag ved et eller andet sted? Så nu lige bare køre lidt frem. Så nu vil vi se, om jeg kan manøvrere ind her. Uden at ramme slangeudlægger eller møgspreder eller nogen som helst ting. Jeg kan selvfølgelig bare kigge ud fra, men nu tænker jeg, nu lad lige prøve mine evner af. Den kan faktisk overhovedet ikke være, der kan den, da. Det kan jeg ikke. Nå, det er sådan set også ligegyldigt. Nu sænker vi lige den bagerste der. Så kobler vi den der af. Og så kan vi lige sætte traktoren over i et skur herover ved siden af. Jeg aner ikke, hvor de vil have den henne. Den bliver sat lige nøjagtigt der. Sådan der. Mega godt. Og tusind tak for lån til nabogården, at vi må få lov at køre med hans kæmpe store træk. Hvordan kommer vi nu nemmest over til vores traktor? Det gør vi vist ved at rende rundt den vej her. Så skal vi hjem og have fat i en ny opgave. Der står der lige en masse rundballer der. Jeg kan nok vide, om det er dem, jeg skal have med hjem. Det kan godt være, det er det. Det bliver i hvert fald ikke nu. Det er jeg slet ikke tid til. For nu skal vi lige hjem over og have solgt vores
skidsdialoter MF111. Og så tror jeg, jeg kører over til skovhuggeren derovre og henter vores skovvogn, tror jeg den bliver kaldt. Og så kan vi lige så godt køre ned og så komme af med den op. Vi har nogle andre maskiner, vi også skal have solgt, som vi aldrig bruger. Og jeg er jo typen, når vi ikke bruger det, så skal vi af med det. Så nemt er det. Og jeg skal også ind og have betalt de der penge. Det må jeg heller lige få gjort, når jeg lige kommer hjem. Nu må jeg lige holde uden for hoveddøren og rette ind og tænde min computer og så få det ud i verden. Det var ikke der, vi skulle bare. Det var faktisk sådan en ret stor og flot solsikkemark, der var der. Vi tager den vej her. Og vores majsskærebord, det er jo ikke ret stort. Og slet ikke, hvis vi skal høste en frygtelig masse solsikker over på en stor mark, så kan vi jo måske køre i lang, lang tid. Så jeg parkerer faktisk lige her. Så render jeg lige ind. Så skulle det være i orden. Det står i hvert fald oppe i hjørnet, at jeg har betalt en overførsel faktisk. Så kører vi ned med den her. Og sætter den. Nu har jeg faktisk kun 11.000 igen. Det var faktisk ikke ret meget. Men det er nok, fordi vi har jo vores lille opsparing hen ved forne. Den er jeg mega glad for. Det kunne være, at vi skulle køre ind og vaske den traktor. Den er faktisk meget beskidt bare herinde i førhuset, lige under vinduet. Der er der en ordentlig brun rande af, jeg ved ikke lige hvad det egentlig er. Så den kan vi også lige vaske. Det skulle vi egentlig bare have gjort derovre. Så har vi jo brugt deres vand. Så har vi sparet de penge. Roso. Nu har du tænkt på noget far og sådan noget. Det var egentlig mest traktoren. Og frontlæsseren. Trænger også til det. Det der, det er fint. Og så kan vi lige køre rundt om her. Ja, grunden til, at jeg ikke lige lægger grus her, det er, fordi vi måske skal have lavet en bygning mere på et tidspunkt. Og så er det lidt dumt at lægge grus, når vi bare skal lægge en bygning henover. Og den vogn her, den stod jo faktisk ret fin derinde. Så det kommer den lige til igen. Hvis jeg kan få den derind. Jeg kan jo lige så godt øve mig i at bakke herindefra. Jeg er faktisk ikke ret god til. Nå, det går måske det der. Nu skal jeg nok have rettet op noget før. Ah, det går måske nok lige. Det gik da helt fint. Den kan stå lidt skrå her. Det tager den overhovedet ingen skade af. Den her, den kan vi sætte ind ved siden af igen. Nej, den tror jeg egentlig, jeg holder hen i midten at stå. Den skal ikke stå inde foran alt det gødning og alt det der. Og herinde står der ingenting. Sådan der. Så kan vi godt få frontlæsseren sænket. Og sluk. Og ja, det er måske dumt at lukke, fordi det sker jo her til at få brug for traktoren igen. Og så er jeg jo nødt til at åbne en gang til. Byg med det. Så blev det den her tur. Jeg tror lige at rydde op herover med forne, når jeg alligevel er her. Se, det bliver altså meget nemmere med en frontlæssertraktor. Og lige at have den bare lige til det her, det synes jeg måske, at det er lige 899 liter. Det er jo ikke ret meget, der egentlig ligger. Men den er jo nem at manøvrere rundt med. Men det er jo stort set det eneste, jeg bruger den til. Og læs uld, det er meget nemmere med en frontlæsser, har jeg fundet ud af. Den her, den har sine udfordringer. Ja, det kan også selvfølgelig bare være, at det er mig, der har mine udfordringer. Men jeg vælger at give maskinen skylden. Det skal jeg selvfølgelig ikke gøre. Det er super, super godt mod, faktisk. Så har vi prøvet at have sådan en. Det var ikke lige passende på den her gård. Så den kører vi lige hen og sælger. Og vi vasker den selvfølgelig lige først. Jeg har da i det mindste grus liggende til at tage. Nu skal vi se, om vi kan få den der trekant, der er ren igen. Det var der en eller anden, der nævnte, at hvis jeg lige vaskede. Ja, se hvor fin den bliver. Ej, nu har jeg vasket et klistermærke af. Nå, det var simpelthen dumt, Rose. Skulle du ikke have gjort.
Den kan ikke blive ren. Advarselstrækanten, den er... Åh, det kan være, jeg har købt den nu i en advarselstrækant. Det tror jeg faktisk godt, man kan. Det kan vi lige prøve at kigge. Nu skal vi se. Fordi, det hjælper ikke noget, jeg bare står og vasker og vasker og vasker, og så kan det faktisk overhovedet ikke lade sig gøre. Vi skal have herom bag ved at kigge. Triangle. Ja, den har set sådan der ud. Og det klistermærke, det kan vi jo hurtigt blive enige om, at det er simpelthen for billigt. Der skulle du nok have sat en på, der holdt lidt længere end 3 uger. Nå, den her, den kører vi lige over og sælger, hvis vi kan. Det er ikke sikkert, vi kan det. Der holder jo nok en TV10'er derinde nu, hvis han ikke har... Han har ikke meldt tilbage forhandleren herovre, om han overhovedet har kigget på den eller nogen som helst ting. Det synes jeg, det er lidt upassende. Der var ikke blinklys, der var rosoblink. Det var lige sent nok, jeg fik tændt det, men... Pyt med det, der kommer ikke så mange biler lige nu. Men nu prøver jeg at køre den her ind under den der TV10'er for at se, om jeg kan sælge den derinde. Eller hvordan det lige kommer til. Jeg skal lige passe på ham i den der flotte store New Holland. Ah, her er triggeren. Den er her. Så kan vi lige slukke for den. Så jeg kan køre dagen under, hvis der nu springer et eller andet, så den lander ned oven i tag. Det var ikke den der. Det var skoven, den sælger vi lige først. Og så taber vi lige igen, og så sælger vi lige den der. Og så taber vi lige igen. Og hvad kan vi så? Kan vi tabe mere? Det kan vi ikke. Og det er jo, der er jo et mod, der hedder Workshop. Workshop taber. Nu skal jeg gå hjem. Nå, ja, det må jeg jo så bare gøre. Og så skal vi have en traktor, der lige passer til opgaven. Og der tror jeg, jeg tager den her. Jeg skal have sat nogle andre hjul på alligevel. Det tror jeg faktisk, at det vil passe rigtig fint. Sidder der noget bagpå nu, eller har jeg spændt det fra? Det har jeg ikke spændt fra, men så kan jeg selvfølgelig også sætte det lige ind. Sådan. Og manual attach, der har været mange gode idéer til, hvad jeg kunne gøre, men der er ikke rigtig noget, der virker. Ikke engang den inden fra Farmings hjemmeside, den virker. Så der er ikke rigtig noget, jeg kan gøre lige nu for at begynde at bruge manual attach igen. Det er jo formentlig et eller andet konflikt imellem singleplayer og multiplayer, der gør, at der går noget galt. Så hvad skal vi prøve at sætte på? Skal vi prøve bare at sætte standard på, eller hvad har vi? Det der, det skal vi af med. Det er standard. Wheel weights, det skal vi ikke have. Wide tires, det har vi haft på før. Det skal vi på igen. Det ser nemlig mega godt ud. Yes, sir. Og så ligger hjul helt ned i skærmen, eller... Ligger helt op i skærmen. Det kan jeg rigtig godt lide. Det er sådan, det skal være. Nu har vi jo faktisk lige pludselig også omkring 40.000 på nær 43 kroner. Eller pund hedder det. Og nu kører jeg over og henter en maskine med, at vi nok får en 10-12.000 for at vælge gæt på. Og så har vi lidt mere. Og vi skal have købt vores en såmaskine. Jeg vil stadigvæk gerne købe en mark mere. Men... Det kommer alt sammen, og vi skal nok få råd til det. Med alt det uld, vi har. Så tror jeg faktisk, det kommer til at gå rimelig glat. Selvom jeg kan ikke huske, hvor markerne de lige koster. Men det mest det mest perfekte vil være at købe den mark lige herinde til højre. Men jeg ved ikke, om vi skal prøve at se, om vi kan finde en mark et eller andet sted, hvor vi ikke har været før. Eller om det bliver for træls, at vi skal køre de her lange, lange ture for at finde markerne. Det kunne godt være. Fordi mark 52, 53 og 54, der har vi vist aldrig rigtig været ude. Så det kunne faktisk være en rigtig god mulighed. Ellers så ville mark 25 måske være det mest ideelle. Eller mark 39, som jeg har talt om, kunne faktisk også være rigtig god at købe. Det må vi se. Der må komme nogen i kommentarfeltet, der skriver, hvordan de mener, at det vil passe bedst ind i gården. Jeg kan godt lide, at det hele er samlet derhjemme. Stort set på nær mark 30, fordi så tager det ikke så lang tid at køre rundt til de forskellige marker. For jeg skal jo klippe hver gang. Ellers så skal jeg jo, fordi jeg kan ikke, vi kan ikke blive ved med at bare se på, at jeg kører ud på vejen. Det bliver jo træls i længden, tror jeg. Men om vi skal have en mark lige ved siden af den, vi har, det ved jeg faktisk heller ikke.
Så kan jeg jo lave et ordentligt hul i hækken. Så ja, den tager vi bare lige nøjagtigt. Der. Den har vi jo brugt. Ikke ret meget, men lidt har vi da brugt. Det var så lige det, der gjorde, at vi fik lavet en god aftale med skovfoden, for han synes jo faktisk, at det var måske ikke så rart for os lige at bruge den her. Så fik vi jo lov at låne nogle kæmpe store maskiner, og det var jeg mega glad for. Fordi så fik vi at prøve at køre sådan nogle. Og han har sagt, at vi skal jo låne dem igen, hvis vi har brug for det, og han har nogle træer, som man godt kunne tænke sig. Jeg fælder for ham på et tidspunkt, når han lige får tid. Det er ikke, når jeg har tid, åbenbart. Det er, når han har tid. Ja, jeg skal selvfølgelig også have tid til det. Men det tror jeg nu sagtens, jeg kan lave en rigtig god aftale med ham om, hvordan det lige bliver. Og den her, den tror jeg, jeg kører op og sælger lige med det samme. Jeg ved ikke lige, om jeg skal sælge den i min egen workshop, eller om jeg skal køre ned til forhandler. Jeg kører over til forhandleren og sælger. Det vil være mest passende, når det nu er ham, der har købt den. Så vil det være dumt at sætte den derhjemme, og så han skal hjem og hente den, og nu alligevel at køre lige nøjagtigt forbi. Så kan vi lige så godt hjælpe hinanden. Jeg tror nu faktisk også godt, man gør ude på landet. Det er mere herinde i byen, og der kommer man ikke hinanden ved overhovedet. Der passer man sig selv. Jeg tror da, jeg har hils på den ene nabo, der bor i den siden af. Det er jo selvfølgelig nok... der er jo forskel på, hvor store byerne de er. Jeg har også boet i en by, der vidste alle alt om mig. Og jeg vidste alt om dem, hvis jeg havde lyst, og det havde jeg ikke, fordi det interesserer mig ikke lige, hvordan andre folk de lever. Men pynt nu med det. Vi taber hen til den. 14, næsten 15.000. Det var godt. Det var den. Så har vi faktisk kun to maskiner med, jeg skal have solgt. Det bliver ikke nu. Og det kan vi lige køre hjem og kigge, hvad det er for nogen. Og det står faktisk lige herinde, begge to. Den ene, det er den lille hav, der står. Den har ikke noget at bruge til. Og så er det den der gule subsoiler, eller grupper, eller hvad man nu skal kalde den. Dem har jeg faktisk ikke rigtig noget at bruge til. Det er så meget pløjer vi ikke. Så kan jeg jo egentlig godt bruge den anden. Det kunne være, at jeg skulle sælge den anden plov, men nej. Vi skal have en rigtig plov på gården. Det er vi simpelthen nødt til. Sådan, det var faktisk alt, hvad vi nåede for den her episode. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.